kunder betaler 3.000 kroner for en portion aftensmad og 2.000 kroner for et par glas vin. Køb 100 flasker vin i Lidl der, Netto. Så vi i november, så har jeg jo så nok fødselsdag som min 54 års fødselsdag. Det 3. november, så er min fødselsdag dagen efter. Så er det gammelt, dyrt, online-lån, indfriet og betalt. Så betaler jeg så det udenbart. Så prøver jeg mundbind, så skal vi tage mundbind på. Som jeg vender forkert, fordi jeg ved ikke, hvordan det skal vende. Jeg er ikke ekspert i mundbind. Så det er min 54 års fødselsdag. Så er det næsten om et par uger, kan jeg så holde en, der er 56, så der sker ikke sådan rigtig så meget. Så er det del 62, jeg smider ting om i kælderrum. 66, 67. Og så begynder jeg at købe de store 4.000 GB eksterne. Det er dem, der er billigst per gigabyte. Og så 5.000, dem på 4.000 og 5.000. Del 77, så smider ting. Del 80. Yes, så er jeg smidt pap. Smidt pap ud fra olieradiator. Jeg har sådan en masse, så sådan nogle små olieradiatorer der. Købt dem altså smidt ud også. Hvor har jeg fra en Lyborg? Nej, jeg har sådan små mini olieradiator. Men de koster så kun 100 kroner stykket. Så det er jo så stået der. Det er nogle jeg købte 15 år siden. Så tænk på dig, så må smide dem ud og købe nogle nye nu. Men jeg tror de bruger for meget. Jeg tror ikke man sådan lige kan sætte sådan et til powerbank. Men så kunne jeg jo teste, hvor lang tid varme sådan en kunne give på sådan en powerbank, men det var nok kun få timer. Så det var altså ikke varme meget, som er telt udenfor, et uisoleret telt med sådan en lille en, og så lige tømmer en powerbank på 2 timer, så det er jo sådan lidt ligegyldigt. Nå, så skulle jeg sådan en lille petroleumsovn, kunne nok varme sådan telt op. Spiller på en server Greenleaf. Jeg kan ikke huske, hvad det for en er. Jeg gider ikke at åbne, det kan jeg. Nej, så spiller jeg på en fransk server, som kæmpe planet, som 20 km planet. Og så begynder der at komme eller en idiot, der kommer ind for at ødelægge varer, jeg bruger sådan noget. Men så lige der, så lige pludselig, så kan jeg ikke spille Echo Game mere, så bliver den sådan helt underlig. Men det er så noget at gøre med, at de har lavet et eller andet spil, og det er ikke noget at gøre med det der. Jeg tror ikke, det er den planet, Greenleaf. Kunne godt være den her planet. Ubuntu. Jeg ved ikke om det er den planet, den der kæmpe planet, jeg tror det er en anden, ikke? Super long river, let's go across the whole map. But unfortunately we don't have boats. What should we do? Det er måske den. Ubuntu. Det er der med min transportvogn, vi skal have det der. Was 100% now lower to 85.
course, my default microphone makes some scratch. Then you can click how many online. So the most people online, that's 10 people. But they keep deleting the planets. But people are playing online games, but only 100 people. Og det er sådan en ny en. Many millions playing computer game online is playing Echo. Så er der også nok many playing Echo game. Så nej, jeg ved ikke, om det er den franske der. I don't know, understand why, but I think it's a great game. Og jeg snakker. 21. Jeg ved ikke, hvor stor den er. Yes. Så vælger man person der. Backpack. So, let's have a look at this planet. We have some grassland there. This is a 16-kilometer planet. 16-kilometer planet. That's very, very big. Der er nok den franske der. Den franske mand, der er nok den, tror jeg. And we have some grassland there. There's a forest. Det kan godt være, det er den der. But that's best to make it's best to make a city close to some wood. You need some wood. A 32-kilometer planet. Let's just claim some here. Det kan Ubuntu. Det kan jeg finde ud af. Hello and welcome back. He's online somewhere. We can try to find him. Ved ikke, om on the planets. Property like this. Det kan godt være, at det er den der. Jeg er ude i ørken her. You have so much. Jeg ved det ikke, hvad det er for noget. Så. Men lad os komme videre der, Greenleaf. Ubuntu. Kan godt være den der, jeg bygger en by der. Nej, jeg bygger ud af ørken, og så rykker jeg hen, hvor han havde bygget, og så begynder jeg at bygge der. Det er nok den. Så kommer der jo alle kadene. Jo, jeg har noget, jeg starter ud i ørken, og så flytter jeg, laver en anden by. Så har jeg 5 millioner YouTube visninger. 5 millioner visninger. Jeg skal nok skrive 5 millioner YouTube visninger. Jeg skriver så bare 5 millioner visninger på MongoTable, så ved man godt, hvad det er for noget. Så vasker jeg tøj i badekar igen. Vi er i november 2020, og så er vi snart i 2021, det er så sidste år. Så er vi da kommet frem til det. Jeg skal faktisk på toilettet igen snart. Så december, så er vi december 2020.
Så altså, min video handler ikke om noget specielt. Jeg sidder jo fastlåst i den situation, jeg har med min gæld. Jeg er en ældre mand på førtidspension, som laver min egen verden der. Jeg har en lille lejlighed, hvor jeg må leve mit eget liv, fordi jeg har ikke noget familie og venner og sådan. Så jeg må sådan lave og forsøge at lave mit eget liv på en eller anden måde. Og så har jeg desværre førtidspension og har ikke rigtig kontakt til nogen. Og jeg har min førtidspension, og jeg har da alt det gæld, jeg prøver, og jeg så beslutter mig for at prøve at betale tilbage. Og det bruger jeg jo så en masse år på. En masse år går jeg og afdrager, mens tiden går i mit liv, og jeg bliver ældre hver år jo. Og så spiller jeg jo computer, så jeg kan godt lide at spille computerspil. Så også hvis jeg får en ny computer, så skal jeg heller ikke sidde og isolere mig og spille. Så jeg skal faktisk nødt til lige at stoppe, fordi jeg skal lige på toilettet her. Alt det cola jeg drikker skal jeg ud igen jo. Ja.